Puha. Den blev der bare ved, og ved, og ved. Hej og velkommen til tutorial nummer 2 fra min hånd. Vedrørende trommerne på Songs from Cinema Café, som jo er en gammel plade med Personal Pain. Faktisk over 20 år gammel. Jeg har lavet tutorial nummer 1 om Love is Clean, som er et andet nummer på pladen. Og det har jeg fået rigtig meget positiv respons på. Faktisk sjovt meget, hvilket har været rigtig sjovt. Og det skal man jo passe på med, fordi nu laver jeg så en til. Denne gang om et nummer, der hedder This Way Feeling, hvor der er nogle ting, som jeg er blevet både kommenteret på, men også eller der er blevet kommenteret på, og jeg har fået mange spørgsmål om igennem tiderne. Det er over 20 år, så kan der nå at akkumuleres nogle ting. Primært skal det handle om det fill, som kommer et stykke hen i nummeret, hvor jeg er helt alene, endelig. Som lyder lidt mærkeligt, fordi det er en polyrytmisk gruppering, der hedder 5/2. Og det lyder sådan her. Jeg har som sagt fået spørgsmål om det gennem tiderne, en del, hvad det er, fordi det er anderledes, men jeg har også fået mange kommentarer til det. Både gode og dårlige. Der er mange, jeg har hørt gennem tiderne, specielt når man spiller live og sådan noget, at du slæbte dig vist lidt i det der fill der inden guitar-soloen. Nu ved jeg ikke, om det er en guitar-solo. Guitar-solo i begge ender af det nummer, så. Og jeg har også hørt, den er også meget god, det er rigtig fedt det du spiller, hvor du spiller helt tilfældigt i det fill der, og til det kan jeg kun sige, at tilfældigt er det ikke. Det er ret tilfældigt, at det endte på pladen, fordi det var slet ikke planen, men det er faktisk nøje udregnet som figur, og er som sagt en polyrytmisk gruppering, der hedder 5/2, kommer tilbage til lige om 2 sekunder. Hvordan det endte på pladen er som jeg husker det også lidt sjovt, fordi i perioden op til pladeindspillingen, der spiller man jo sådan noget live rigtig mange gange, og det er et af vores gamle numre og så videre, så man når at lave rigtig mange mærkelige ting i det stykke der. Jeg havde egentlig planlagt at tage noget andet med, eller indspille noget andet, fordi det var det, jeg typisk gjorde, når vi spillede live. En variant af sådan noget som det her. Sådan noget. Det væsentlige var bare, at det skulle lyde som en elefant i en glasbutik-agtigt. Men problemet var, at det fungerede ikke på pladen. Og så måtte vi finde på noget andet. Og så var det jo, at historien er den, som jeg husker den, nu er det mange år siden, at de andre var gået ned for at spise. Palle, Allan, Digte, hvem der ellers var der. Og det betød så, at Flemming Rasmussen, producer og tekniker,
og jeg var helt alene i studiet. Og vi prøvede nogle forskellige varianter af noget af det, jeg lige har spillet. Der er ikke rigtig noget af det, der fungerede. Det skulle være mere ekstremt. Og så sagde jeg, okay, så prøv at lade den køre, så prøver vi det her. Og så blev det. Flemming gjorde sådan her, og jeg tænkte, fedt at spille 5 over 2, helt uplanlagt på en dansk rockudgivelse. Så jeg var glad, og spørgsmålet var så, hvad de andre var, når de så kom tilbage fra aftensmaden, og de gav i hvert fald udtryk for, de gav i hvert fald ikke udtryk for det modsatte. Jeg ved så ikke, hvor glade de egentlig var, men det er længe siden. Så det blev til 5 over 2, som jo er en polyrytmisk gruppering. Polyrytmer er jo mange ting, men af de sådan mere traditionelle polyrytmiske grupperinger er der jo 3 mod 2. 3 mod 4. Der er 5 over 2, som vi kommer til lige om lidt, fordi det er det handler om. Der er 5 mod 4. Det er meget sjovt at lege med. Jeg skal bare lige vende sig til det. Hvilket jeg også tydeligvis trænger lidt til lige nu. Der er en hurtig genvej at komme frem til de her polyrytmiske grupper på, og det hvis vi tager udgangspunkt i 5 over 2, som den her tutorial handler om, så gjorde jeg det i hvert fald, da jeg lærte det i sin tid, at jeg startede med 5 mod 1. Jeg hørte Bill Bruford i sin tid spille 5, noget i retning af det her. Og 5 og 7 og... og så tænkte jeg, altså jeg analyserede det og øvede mig i at spille 5 mod 1, men med hånd-til-hånd stikking, som her. Hånd-til-hånd stikking er vigtigt, fordi tricket går ud på, at når man så har lært at spille 5 mod 1, som her, hvor du så har skiftevis accent på, fordi det er et ulige tal, skiftevis accent på højre og venstre, så flytter du højre hånd ned på gulvtammen. Og så får du automatisk mod stortrommen og gulvtammen 5 og 2. Sådan her. Det er de 5 mod 2. Og det så handler om, det er at høre den ind i hovedet, så man kan den godt nok til at spille og dele den ud til hånd stikking, så du ender med at spille sådan her. Hvis man så er ambitiøs nok, så kan man jo flytte højre hånd ned på gulvtammen igen, så har du 5 mod 4. Og så fremdeles med 7 mod 4, hvis man, eller 7 mod 2, hvis man vil starte med at øve det. Så er det 7 mod 1 først. Flyt højre hånd ned på gulvtammen. Så har du 7 mod 2, og så kan du fortsætte til 7 mod 4 osv. Det kan man blive ved med og eksperimentere med. Men det var sådan, det blev 5 mod 2 ned over tammerne, hvor at med hånd til hånd stik. Sådan kom det til live, eller til verden.
Live så endte vi så med alle mulige mutationer af det, fordi det galt om at hylde hinanden ud af den og sådan noget der. Og det er også altid kedeligt at spille det samme, så altså, tit så blev det til noget i den her retning. Altså noget. Så er det egentlig historien bag det. Og så her til sidst, så kan jeg jo så sige det, at jeg ved ikke, om man kan kalde det en lille tilståelse, eller et easter egg, eller hvad man kalder den slags. Og det er, nu er det jo også påske. Og det er jo, at selve trommestemmen i det her nummer, tror jeg underbevidst er kommet fra noget, jeg har hørt før, og har hørt før rigtig meget. Selve trommestemmen siger sådan her. Og det var ligesom for at skabe den der underspillede dramatik, som der er i det nummer, som jeg ikke ville have opnået ved at spille. Det sjove det var så, da jeg så havde udviklet det, det gør man jo gennem et år eller to, hvor man så spiller det her nummer. Så blev det indspillet af det ene og det andet, og så kom jeg til at genhøre en af mine gamle super yndlingsplader. En af de plader, som man jo altid som man ville tage med på en øde ø, hvis man fik muligheden for at tage 10 med, så ville det i hvert fald være en af dem. Og det er en gammel plade med en engelsk sanger, der hedder John Martin. Pladen hedder Glorious Fool, og den blev produceret af Phil Collins en gang i start 80'erne. Phil Collins spillede trommer på, og Phil Collins er jo en af mine gamle trommehelte. Ikke så meget på grund af hans teknik, der er jo mange, der kan meget mere end han kan, men det som jeg mener han kan, det er, at han kan tilføje grooves og trommestemmer, noget personligt og noget kompositorisk. Og det er det her rent faktisk et meget godt eksempel på. Han i hvert fald dengang stillede sig meget sjældent tilfreds med bare at spille 2 og 4, som de fleste gør i dag. Men der skulle altid sådan ligesom en eller anden trommestemme til en eller anden form for komposition på trommerne. Og det gør han på det nummer her, som jeg så kom til at genhøre og tænkte, det er der jeg har det fra. Og det er et nummer, som hedder Please Fall in Love With Me, som er et af de sidste numre på enten A eller B siden, dengang der var sider. Og det er et fantastisk, meget stemningsfuldt nummer, som jeg tror, og det godt kunne se ud som om, at jeg har ladt mig inspirere rigtig kraftigt. Jeg lægger lige et link til selve nummeret nede i beskrivelseslinjen her, og så prøv at tjekke det ud. Det minder en del derom. Sweet.